Hej sammen, Grisa, og velkommen tilbage til endnu en Minecraft tutorial. Og i dag skal jeg vise jer, hvordan I kan bygge det her vikingehus i Minecraft. Som måske nogle af jer ved, så har jeg lavet en let's build af den her bygning. Men problemet med den her let's build, jeg lavede, det var, at jeg ikke rigtig vidste, hvordan man lavede selve det her hus. Det var mest bare sådan en om, hvordan at jeg laver huse generelt. Altså, hvad for en proces jeg går i, når jeg laver det. Og jeg ved godt, der var nogle ting, som jeg sprang over i den let's build, som hvis nu man godt kunne tænke sig at bygge det her hus, så var det lidt svært at følge med i den let's build. Fordi at der var nogle ting, som jeg sprang over, og som ikke rigtig forklarede ordentligt. Så i den her video, der vil jeg vise jer, hvordan I kan bygge den her bygning blok for blok. Og så håber jeg, at jeg kan hjælpe jer med at få den her bygget rigtig færdig. Så lad os komme i gang med at bygge. Okay. Så når vi går i gang med at bygge, så tager vi Dark Oak Wood, og så sætter vi fire pæle, eller fire blokke oven på hinanden, for at lave en pæl. Så går vi hen, så der er tre blokke mellemrum, og sætter en pæl mere. Går hen, så der er tre blokke mellemrum, og sætter en pæl mere. Går hen, sætter... Bare bevidst sådan her, indtil man har lavet fire pæle på række. Og så laver man så tre pæle på række. Og så herover på fire pæle på række. Og det her skulle egentlig være meget simpelt. Fundament, det plejer jeg altid at gøre. Så det ser sådan her ud. Der er tre blok mellemrum hver stolpe, og hver stolpe er fire pæl, eller fire blok høj. Så tager vi derfra fat i Oakwood igen, og sætter en række Oakwood her mellem de her pæl op i toppen. Når det så er gjort, så tager vi derfra fat i Sprucewood Planks, og så kører vi sådan en række her indenvej, her eller her indenfor, så der kommer til at give sådan en fordybning her. Og det gør vi hele vejen rundt. Når det så er gjort, så tager vi fat i cobblestone, og så sætter vi cobblestones hernede i bunden. I hver eneste side af de her pæle. Derefter tager vi så fat i stone stairs. Og så sætter vi så stone stairs ovenpå. Derefter så tager vi fat i stone stairs igen. Og så gør vi det samme hernede, bare her ovenpå. Hvor vi tager en upside down stairs her, upside down stairs her, upside down stairs her. Sådan der. Og det gør vi også her. Over det hele. Når det så er gjort, så tager vi derfra fat i Dark Oakwood, og så kører vi så en Dark Oakwood ud her, sådan her, hele vejen rundt om huset. Og så derefter, så tager vi så og putter en Dark Oakwood ovenpå. Og derefter så tager vi Dark Oakwood igen, og så kører vi så en række af Dark Oakwood fra de her pæle, vi lige har sat. Når det så er gjort, så tager vi derefter fat i Sprucewood Stairs, og så sætter vi en her og en her. Sådan der. Og det gør vi så i hver eneste mellemrum. Og så tager vi derefter fat i Dark Oakwood en gang til, og så sætter vi så Oakwoods en tak ud med dem her, vi lige har sat. Og så kører vi så den her sammen. Derefter så tager vi derfor fat i Dark Oakwood en gang til, sætter en hernede, sætter en ovenpå her, sletter den, der er under neden, sætter en Oakwood her og her. Og så sætter vi også en Oakwood sådan her. Og det gør vi også herover. Nu skal vi begynde at lave taget, og den måde vi gør det på, det er at gå herover og tage Dark Oakwood, sætte en her, og sætte en her. Så tager vi og putter to om på, nej, bare en her.
En her. Og så putter vi to om på her. Og to her. Og sådan her fortsætter vi bare med at putte en ud og to op. Indtil at det går op i en spids. Sådan der. Og det gør vi også herover. Når det er så gjort, så tager vi derefter fat i Dark Oakwood Planks. Og så sætter vi så Dark Oakwood Planks oven på de her Dark Oakwoods, vi lige har sat som tag. Og så tager vi derefter fat i Dark Oakwood Planks igen. Og så tager vi sammen simpelthen bare og kører dem som en række hele vejen over. Og det gør vi så på hver eneste plank her. Når det så er gjort, så tager vi derefter fat i Dark Oakwood Stairs. Og på alle de her planks, vi lige sat, der sætter vi så stairs. På nær lige dem her oppe i toppen. Og når det så er gjort, så tager vi derefter fat i cobblestone. Og det vi gør, det er, at vi tager hernede, hvor vi har de her planks, der sætter vi så en oakwood block, eller cobblestone block, herude siden. Og det gør vi også over på den anden side. Og derefter, så tager vi derefter fat i stone stairs, og gør nogenlunde det samme. Det er bare, hvor det er med stairs, så sætter vi så en cobblestone stair herude siden. Og det gør vi simpelthen bare sådan her. Og det gør vi bare hele vejen rundt. Okay, der er lige en ting, jeg gerne lige vil have, at lige stopper med. Det er, at du skal faktisk ikke du skal ikke lave de her cobblestone stairs her på den her side. Det skal du faktisk lave herover, men det er fordi, vi vil gerne have den her balkon. Hvad kan man godt kalde den her terrasse her. Så den her side skal du ikke gøre noget ved. Men så tager du efter fat i stairs igen, og så laver du den bare upside down stairs, men her, den allernederste kan du også slet lave om til en upside down stairs, og den her næste års sletter du også bare og lave om til en stairs, ellers så resten det tager du bare stairs, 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 og stairs, og den hele oppe i toppen, det tager du stairs, sådan her. Og stairs, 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 også de to allernederste her. Dem laver du så til stairs, upside down stairs. Så skulle det gerne se sådan her ud. Okay, så det vi gør nu, det er at vi tager dark oakwood stairs, og så sætter vi dem så hernede langs den her allernederste oakwood blok. Sådan her. Og derefter tager vi så fat i dark oakwood slabs, og vi sætter en nedad her, og en ud, og en ned. Og så går vi hen, så der er to her. Nu skal jeg lige se. 2, 5. Okay. Så det vi gør her nu, det er, at vi simpelthen bare tager det samme her. Hvor vi tager en slap helt rundt herover. Sådan der. Og så har vi... Ja, så har vi simpelthen bare den her terrasse her. Så det skal vi bare gøre hele vejen. Så vi tager bare putter planks her. Og her. Godt så. Det vi så gør nu, det er at vi tager planks igen. Og så går vi hen, så der kommer til at være to blok i mellemrum her. Og fortsætter hele vejen herover. Så vi laver også en lille bue, indtil at der er to blok her. Og så gør vi det samme her, hvor der kommer til at være to blok her. Og så fortsætter vi den her vej, indtil der er to blok. Så går vi så herind, så der kommer til at være tre blok nu. Så laver vi kun tre her. Så kommer der også til at være tre blok her. Så det er sådan her, den kommer til at se ud opfra. Så det vi gør nu, er at vi tager cobblestone, og sætter vi dem så herude. Og det er vist bare bedst, hvis I lige ser, hvordan jeg gør det, for det er lidt svært at forklare. Men det er sådan bare at gøre sådan her.
Sådan der. Og så laver vi lige en, så laver vi så en, skal lige se, så tager vi en stairs her. Og vi tager en cobblestone slab her. Sådan. Derefter så tager vi simpelthen bare slabs og kører om på de her cobblestones, vi lige sat. Okay, så det vi så gør nu, det er, at vi begynder at lave sådan de her takker op. Altså, det jeg mener med det er, at først og fremmest, så det aller yderste her, den sagde jo, at den skal være en stærs. Det skal den faktisk ikke, den skal bare være en cobblestone blok. Det beklager lidt. Men ellers så tager vi sådan bare slabs igen, ja. Og sætter vi en her, og sætter en her, og en her, og en her, en her, en her, en her, en her, en her, og så laver vi den her om til en blok. Sådan der. Så det er så vores balkon. Så tager vi derefter fat i, skal vi lige gå herned igen, og det er, hvor at den her blok, den laver vi til en slab, altså upside down slab. Og den her laver vi også om til en slab. Så går vi herover. Den her laver vi om til en slab. Den her laver vi om til en slab. De to her laver vi om til upside down slabs. Den her laver vi om til en slab. Den her laver vi om til en slab. De to laver vi om til en slab. Den her laver vi om til en slab. Den her laver vi om til en slab. Og de to her laver vi om til en slab. Og den her, der laver vi lige en slab længere ned her. Det gør vi også lige herover. Så laver vi lige en slab under den, sådan her. Godt. Så det vi gør nu, det er, at vi går herind, og så tager vi cobblestone walls. Og det vi gør, det er, at vi bare placerer cobblestone walls om på de her slabs, der lidt sådan stikker en slab ovenover. Det vi så gør nu, det er, at vi begynder at lave de her dragehoveder. Og jeg synes, at de her dragehoveder, de ser rigtig gode ud. Derfor så har jeg i hvert fald valgt at bruge dem. Så den måde vi gør dem på, det er, at vi tager slabs, vi tager stairs, og sætter to her, fjerner den her, tager en slab, putter ovenpå, tager en cobblestone blok og sætter den ved siden af. Så går vi en op, eller to faktisk op, og går vi en her, tager stairs, og sætter upside down stairs, sådan her, og fjerner de to. Så nu skal jeg lige se. Jo, så tager vi derefter fat i cobblestone, så en her, en stairs, upside down, sådan her. Slet den her, og putter en slab. Så tager vi derefter fat i stairs, putter en her ved siden af, og en op på sådan her, og upside down her, en slab her. Tag en cobblestone blok, sætter to her, en her, en her, tag en slab, en her, og en her. Sådan her, og så har jeg så vores dragehoved. Det vi så gør nu, det er, at vi bare tager slabs, og så kører vi hele vejen hen. Og så laver vi selvfølgelig lige et draghoved mere. Okay, så det vi også skal gøre nu, det er, at vi kan lige tage og lige lave en midte. Okay, og den måde vi gør det på, det er, at vi tager midten. Altså, nu vil jeg gøre på sådan en lille spids, der går opad, så tager vi selvfølgelig midten, og så tager vi to cobblestones om på hinanden, sådan her, og tager en, to, vi tager to cobblestone walls her ovenpå, så tager vi der fat i cobblestone stairs, så en her, og sætter en her, og så har vi så sådan en lille midtspids. Så det vi skal, så skal se at gøre nu, er at vi skal til at finde en midten her, så det, altså først og fremmest, vi skal lige lave sådan en gavl, som vi rent faktisk skal komme ud her, og så det vi gør, det vi tager, skal lige se, vi tager det her lag her. Så vi har en, to stairs, så det tredje lag af stairs, det er det vi arbejder på. Så finder vi midten, og sletter den blok her. Det er cirka midten lige her, du kan se, der er sådan en, den her, den er midten af den her. Og så laver vi så et hul på 5, og tager dark oak wood, og sletter dem her udsiden, sådan her. Så der er et mellemrum på 5 bloks. Så det vi så gør nu, det er, at vi tager og laver den her, ligesom på taget, hvor vi har en her, så går vi til siden, og så er der to op, og til siden to op, indtil at de møder op i en spidse. Sådan her. Så tager derefter fat i dark oak wood planks, og putter oven på de her dark oak wood, vi lige sat. Sådan her. Og vi skal lige have dem her ind til huset.
sådan her. Okay, så tager jeg fat i stairs, og så kører vi så lige dem her sammen. Vi kan lige slette dem her indover, så vi lige får det til at se sådan rigtig, rigtig godt ud. Så det sådan mødes sammen. Sådan der. Så det vi så gør nu, det er, at vi tager cobblestones, og her på de her planks, der sådan stikker ud, så sætter vi en mere ud. Og det gør vi også hele vejen herover. Sådan der. Så tager vi fat i stairs, altså cobblestone stairs, og sætter vi så en ovenpå de her stairs, der lige går ud af. Så sætter vi en sidste en, der kommer til at være cobblestone. Sådan her. Og så sætter vi lige to her nede i bunden. Sådan her. Og lige to her. Så den her cobblestone blok, der sletter vi og laver om til en upside down stairs. Og tager vi en stairs her. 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 Og den er selvfølgelig sådan her, den vinder. Og her. Og her. Og sådan allersidst så laver vi om til en upside down stairs. Det vi så gør nu, da vi lige tager dark og good, og så kan vi lige tage den her og lave det om til dark og good. Sådan der. Okay, når det så er gjort, så tager vi efter fat i så laver vi simpelthen bare det her draghoved, og det har jeg allerede vist jer, hvad I gør. Så. Okay, så har vi så vores draghoved, og vi har vores gavl her. Så jeg kan lige gå herind og fjerne de her. Fjerne lige det her. Så det ser sådan her ud. Ja. Og det vi så gør nu, det er, at vi tager dark oak wood planks. Og så sætter vi dem så herinde. Og det gør vi så, at jeg skal lige være plads. Måske lige øjeblik. Sådan her. Det jeg mener, det er, at der kommer til at være en pæl her, eller en plank her. To planks her, to planks her, to planks her, og en plank her. Og så tager vi så. Så tager vi og så skal vi lige fjerne den her del, det her del hernede. Sådan her. Så tager vi derefter fat i dark oak wood og sætter en længere ned her. Boom. Og vi tager så planks. Dark oak wood planks, sætter en her. Sætter en her. Sådan der. Så kan vi lige gå herind. Bare lige at fylde det her op. Sådan der. Og det vi så gør nu, det er, at vi så tager spruce wood. Skal lige se. Så tager vi bare normal spruce. Det er vi her. Og så kører vi så to her, to her, og to her. Og så kan vi lige tage en her, sådan der. Så det ser sådan her ud. Så tager vi derfor fat i fences, og sætter en her, eller to her, to her, to her, to her, og to her. Sådan der. Og vi kan jo lige putte stairs på her. Ja. Okay. Det jeg også godt kunne tænke mig, at vi gør, det er, at vi lige putter en gavl mere her på. Og grunden til, at jeg godt kan lide at gøre det på, det er, fordi ellers så vil det her tag bare se meget plant ud. Så jeg tænker bare, at vi gør det på nøjagtig samme måde, som vi gjorde den her på, med nøjagtig samme størrelse. Så den måde, vi starter på, det er, at vi tager hernede, og vi husker, at vi finder midten. Så det er den næste øverste her. Og så skal vi så bare lige have 5 hullers mellemrum, eller 5 bloks mellemrum. Og så begynder vi simpelthen bare at lave vores gavl igen. Okay, så nu har vi fået lavet en ekstra gavl hernede. Og der er lige en ting, jeg godt kunne tænke mig at prøve at lave, og som jeg ikke har lavet på den der vikingbygning, eller på min let build, men det er, at vi laver sådan en lille terrasse her, ligesom derovre på den anden side, bare lidt anderledes. Så det, vi tænker, jeg gør, det er, at jeg laver en, tager stairs, sætter en her, og en her. Og vi tager vi så, slår den her, og laver vi sådan en stairs, der går sådan her. Og egentlig også sådan her. Så tager vi derefter fat i slabs og kører hen her. Og så de her fences her, kører vi to ud her, og så hele den her over. Sådan her. Så lige kommer den her lille
den der lille gavl, sådan en lille terrasse her, hvor man kan kigge ud. Så ja. En anden ting, jeg lige har glemt at sige, så de her, til de her spirits her, så kommer der nemlig to ting. Der er nemlig to ting, jeg rigtig godt kunne tænke mig at putte på. Det er cobblestone walls, det putter vi på her og her. Og det er kun på gavlene. Så det gør vi også lige herover. Her og her. Sådan. Så det vi så gør nu, det er, at vi skal lige fylde det her store hul her. Det skal vi lige fylde ud. Så den måde, vi gør det på, det er, at... Øjeblik, vi skal lige have lidt lys, så vi har noget at se på. Sådan her. Så vi tager noget dark awkward planks, og vi gør det samme næsten, ligesom vi gjorde her. Det kommer bare til at være lidt større. Hvor vi tager dark awkward, og her, der sætter vi en. Her sætter vi en. Her sætter vi to. Altså, det er lidt svært at forklare, hvis ikke de helt forstår det. Men det er simpelthen bare, hvor der kommer til at være en her. En her, to her, to her, to her, og to her. Og så bare modsat her. Og ja. Og derefter, så tager vi derefter fat i spruce wood. Og kører en ud. Eller en her. Så det kommer til at se sådan her. Derefter så går vi så en tak ind. Hvor vi så har cobblestones. Hvor vi så har en her. En her. To her, to her, og så har vi, nu skal vi se, øjeblik. Sådan her, sådan her skulle det gerne se ud med cobblestones. Og så tager vi derefter fat i stone bricks, og vi putter en stone brick på her, og her, her, og her, og så putter vi en stone brick på her. Så tager vi fat i cobblestones, og sætter en på her, og her, og en ovenpå. Så vil vi sætte den der. Så det kommer til at se sådan her ud. Okay. Og så tager vi derefter fat i fences. Og så sætter jeg en fence her. Nej, men en fence her. Her vil de her dark awkward planks. Og her, og her. Så lige uden for de her dark awkward planks her. 2, 2, 1, 1. Sådan. Så kan vi lige se det en sidste gang. Og det samme, fuldstændig det samme, det gør vi også herover. Yes, så har vi så fået lavet det. Og nu kan vi se, at vores hus begynder at se meget rigtig pænt ud. Der er dog nogle ganske få ting, vi mangler at lave. Som det første, det er, at vi skal lige have nogle ben på det her. Og nu ved jeg godt, nu kommer det her græs kommer til at stå lidt i vejen. Så det skal jeg lige have fjernet. Men vi kan lige gøre noget først, inden vi lige gør noget. Fordi vi kan lige lave en dør her. Og den måde, vi laver en dør, er meget simpel. Vi fjerner de her stairs og laver planks i stedet for. Og så laver vi et hul her. Og ja, så kan vi lige lave en dør herinde. Men ellers, så har vi også et problem med det her, for der kommer nemlig også til at være lidt hul her. Så den måde, vi gør det på, det er, at vi tager nok bedst at lige vise det her ud for det er rimelig svært at se det her. Men det er, hvor vi tager, lige her, hvor vi har stikket de her dark awkward ud, sætter vi en ovenpå, og vi sætter en ovenpå her, og en ovenpå her, og en ovenpå her. Det er den, hvor der kommer til at være tre blok mellemrum. Og fordi der også er mere mellemrum her, så sætter vi en her på siden. Og det gør vi også herovre, her på siden. Derefter så går vi herind, og så finder vi så Cayenne Stained Clay. Og det er måske kun, hvis du bruger Conquest Texture Packet, eller i hvert fald Texture Packet, hvor det her det ser rigtig godt ud. Så synes jeg, du skal tage og bruge det her. Men hvis du bare bruger Default Texture Pack, så synes jeg bare, at normalt uld, det virker helt fint. Hårda, det er lidt... ups, der er lige en fejl her. De her slaps her, de skal faktisk overhovedet ikke være der. De behøver så overhovedet ikke være der. Så den skal lige slet her. Sådan. Så kan man bedre se de her... Det her... Stenklods. Ja. Og det gør vi simpelthen bare herover.
Og så der fat i light gray stained glass planes. Og så ind her. Hvis du bruger de full texture packs, så vil jeg, tror jeg det bliver det er bedst, hvis du bare bruger, altså hvis du bare bruger normal glass planes. Og så laver vi lige det her. Jeg tænker at det bruger jeg som ved eneste vindue her. Og det gør vi også lige herover. Okay, nu skal vi så til at lave de her ben til den her terrasse, så den rent faktisk ser rigtig stabil ud. Den måde vi gør det på, det er at tage cobblestones, og vi kan lige starte herover. Vi starter. Nu skal jeg lige vise det her. Nu skal lige have det helt rigtigt. Vi tager det her stykke her. Så det kommer til at være lige her. Lige den her under neden. Så sætter vi simpelthen bare cobblestone hele vejen ned. Sådan her. Og herover, der gør vi simpelthen bare det samme. Så det er i den her nedad. Så det vil sige, det er den her. Og den kører vi hele vejen ned. Så der kommer til at være 5. Og den her, den tager vi den her, der er lige her. Så det vil sige, det kommer til at være den her. Og kører vi den hele vejen ned. Sådan der. De her stolper, de er måske ikke sådan vildt pæne. Den skal selvfølgelig lige gøre lidt pænere. Så vi tager lige nogle stairs. Sådan her. Eller først og fremmest, vi tager lige nogle planks. Cobblestone blocks. Og sætter 4 her ned i bunden her. Og 4 her oppe i toppen. Sådan der. Og så tager vi og putter stairs på her ned i bunden. Sådan her. Og stairs upside down. Oppe i toppen. Sådan her. Så det kommer til at se sådan her ud. Og det laver du bare spare på de andre. Så er der lige en lille fejl her ved de her ude siden her. Og det er, at der er de her slabs her. Dem skal bare putte en på her. Og en på her. Og så skulle den gerne se sådan her ud. Okay. Så nu er vi faktisk meget snart færdige. En ting vi lige mangler, det er nogle vinduer. Og de er meget nemme at lave. Bare lige prikke et hul her i. Og så putter vi lige nogle light gray stained glass planes ind her. Det skulle egentlig være meget simpelt. Okay, så det vi så skal gøre nu, det er at vi kan lige fjerne den her. Så det vi så gør nu er, at vi tager cobblestones, og vi tager stone bricks, skal lige finde dem. Vi tager gravel, og vi tager cracked stone bricks. Sådan her. Så det vi gør nu, det er at vi laver den her lille gulv her. Fordi det kan ikke kun være græs. Det vil ikke rigtig se særlig godt ud. Jeg tror, det vil se bedst ud med sten på sådan noget. Så ja, vi tager først og fremmest og lige putter det hele. Alt det her, vi skal have markeret, eller alt det her, vi skal have. Så det skal vi lave lige stone bricks. Så først og fremmest, vi tager stone bricks. Og så putter vi så, kan lige vise det her. Her, der putter vi så lige stone bricks her. Og vi kører ikke længere end hertil. Så jeg kan lige vise det en gang til. Det er lige her. Den her. Putter vi 2. 3. 3. Og 1. Sådan der. Herover. Der kører vi så bare 1. 2. 2. 2. Og så går vi ind fremad. 2. 2. 2. Nu skal jeg lige være helt sikker på. Jeg gør det rigtigt her. Jo. Det er rigtigt sådan her. Så jeg går lige igen. Jo. 1. 2, 2, 2, og så 2, 2, 2, sådan her. Jeg ved ikke rigtig ellers, hvordan jeg skulle forklare det, men ja. Og så lige den her, putter vi jo lige en her, og en her. En her, og en her, sådan der. Og så resten her, det fylder vi så bare ud med stone bricks. Sådan der. Så skulle det gerne se sådan her ud. Vi kigger sådan her. Sådan der. Så ser det lige pænt ud. Okay. Så tager vi efter fat i cobblestones. Og så skal vi bare gøre det helt tilfældigt. Jeg skal bare putte nogle cobblestones her. Tilfældigt rundt omkring. Det er lige meget hvorhen det er. Det er bare tilfældigt steder. Det kan være 2 siden af hinanden. Det gør ikke noget. Men bare lidt rundt omkring. Så tager vi efter fat i gravel. Og gør det samme. Men vi skal jo selvfølgelig kun skifte cobblestones ud med gravel. Så gør det bare, ligesom med cobblestones, det gør det bare helt tilfældigt.
Sådan. Så er der tager fat i cracked stone bricks. Og vi skal selvfølgelig kun skifte de her stone bricks ud. Eller skifte dem ud med stone bricks. Så. Eller nej, skift dem her ud. Med stone. Ja, skift dem ud med stone bricks. Og det gør vi bare helt tilfældigt, så det bliver rigtig godt at blande med forskellige materialer alle vejen. Sådan her. Så kan vi så se, at det her nu ser meget, meget bedre ud, synes jeg, i forhold til bare en slags materiale. Så. Og så mener jeg, jeg har mere, jeg vil trykke der mere til den. Altså, jeg kommer selvfølgelig ikke til at indrette huset. Det vil jeg ikke gøre. Jo, vi kan lige putte nogle knapper på. Ganske få detaljer, men lige her på de her dark og good. Der kunne jeg lige putte nogle knapper ud, altså kun dem, der vender ud af selvfølgelig. Okay, så er der ikke mere til den her bygning. Så ja, tak fordi I så med. Jeg er Chris Tusen. Hvis du kan lide mine videoer, så bare like og subscribe og kommentere. Det hjælper mig rigtig, rigtig meget. Og så ses vi på næste video. Kan det godt. Hej hej.